Chama ele mesmo, mano. Top card. Lavere, helt op med helt op. Op på siden, den er i siden. Hold nu, han skal ikke have den der. Han skal ikke have den der. Han må ikke få den underhook der. Ja, ja, så kør dyb underhook, du. Og så klap til sweep under hans ben. Træk hans ben med de... Frank, det er sweep ham. Få hovedet fri, Frank. Rulle! Godt det der! Kom så, Frank! Kom så! Kom så! Bliv ved! Sådan der, bliv ved! Håndkanten! Håndkanten lige ned ved akillescenen, Frank! Håndkanten ned ved akillescenen! Frank! Spark dig væk! Ja, godt! Og så kør på! Mange opgang. Kom på ryg, ryg! Gå på den ryg der! Frank, der er ikke noget der over hovedet, Frank. Du kan sagtens tage ryggen over. Frank, han ligger bare og laver skolegård. Jeg laver så op. Op på ryggen. Godt. Det er nemlig sådan en skolegård. Ja. Og den anden hook. Arbejd på hovedet samtidig. Chok med den anden hånd, Frank. Ja. Og grav den anden arm ind. Grav den anden hånd ind. Du skal holde den der, Frank. Hold den lige på ryggen af ham. Han skal ikke lade at dreje ud. Klem på hagen. Frank, lige på ryggen af ham. Ja. Få den ind, den der, Frank. Du skal have den ind, den der. Han må ikke... Træk ham ned, Frank. Op og få fat i hovedet, træk ham ned. Der er et minut tilbage. Træk vejret, Frank. Skub den der arm ud, der er på et andet ben, og så går triangle. Godt det der, mand! Godt, Frank! Godt, Frank!